Nok her et af de steder, hvor vi kan se den største forandring på verdensmesteren, europamesteren Ludmila Turischeva. Se hende nu, når hun går på gulvet. Lidt tillukket, lidt bestemt, stammeligt, og så se den vidunderlige forandring, der sker i ansigtet og i hele udstrålingskraften, når hun er i gang. Det er en dag. Ja, det er bare vidunderligt. Det er et held for konkurrencen, at det er kvindelige dommer. Vi andre vil jo give hende 15 og 16. Selvom maksimum er 10.